hans luskede ansigt skjules i retorikken. Landet går i hi og mister logistikken. Nu er det jul. Det hele skal pakkes ind. Nu er det jul. Skrid op og svind. Hallo, mister. Nå ja. Hej. Hej, Ove. Her, Ove Nissen, tak. Vi har holdt øje med dig. Det går ikke særlig godt. Nej, men jeg har da prøvet at lave lidt sådan mirakler. Mirakler? Du har givet cigaretter til en mand, givet alkohol til børn, og så har du stjålet en brandslukker fra den samme bil 2 gange. Ej, ikke skide meget julestemning over det, vel? Specielt ikke mirakler. Men det var faktisk hans light. Mistel, stop. Undskyld. Okay. Men det er også fordi, det er bare lidt svært, faktisk. Jeg forstår ikke, hvorfor han hader julen så meget. Men du nåede jo heller ikke at lade mig brief dig omkring manden. Nå, var du i gang med en briefing? Du gik jo bare. Nå ja. Nu skal jeg fortælle dig. Manden blev født juleaften. Og for ham og hans familie har julen altid været noget specielt. Se her, mand. Ja, men det starter op. Hvad skal der have cigar? Nå, og julen har altid været noget fantastisk for ham og hans familie. De har hygget og haft det rigtig dejligt. Åh, oh, ja, ja. Åh! Oh! Det er glædelig jul. Åh, oh, det var flot, hva'? Hvad får du til at gøre? Men på et tidspunkt for mange år siden, kom faren desværre til at brænde huset ned med sin cigar. Nej. Og lige siden den dag, så har han gået rundt og hadet julen og forpestet den for alle andre. Ja, okay. Men så tror jeg altså, jeg har brug for at kunne trylle noget mere. Altså, fordi der kommer altså ikke særlig meget op af her. Tænk, hvis jeg skal have et juletræ op. Men Mistel, har du slet ikke hørt efter i timerne? Hvad? Man bare knips. Og oh, Mistel, fokus igen. Fokus. Okay. Ja. Du må kun bruge det til din mission, og vi forventer resultater. Jamen, det skal jeg nok. Ja, jeg skal gøre mit bedste. Nissen, over and out. Næste mission. Kan du mærke duften?